Kapitel 2. Intet salg uden service. Som vi tidligere var inde på, vil mange kunder gerne have gode råd og købe mere af de håndværkere, de har tillid til. Det betyder, at du nemt kan hjælpe dine eksisterende kunder med nye og bedre løsninger og vinde nye kunders tillid. Kunden er din ven, så det er bare om at komme i gang. Dit fundament for at sælge som montør starter ved dine faglige og personlige kompetencer. Det er nemlig de kvalifikationer, og særligt de personlige, der skaber de 3 grundpiller i et godt kundeforhold: tillid, troværdighed og sympati. Når vi spørger kunderne, er de meget klare i spyttet. De vil gerne betale lidt ekstra for at handle med nogen, de godt kan lide. Noget meget interessant er, at kunder, der har haft en negativ oplevelse med en billig håndværker eller et lavprisprodukt, ikke tøver med at betale for ekstra kvalitet næste gang, de skal bruge en håndværker og et teknisk produkt. Når kunderne bliver spurgt om, hvad de forventer af en håndværker, der skal servicere dem, er der meget få forskelle på, hvad private og professionelle kunder forventer, så listen den får du her. Kunderne forventer, at du er velforberedt. Sørg for, at du ved, hvad du skal ud og lave, og hvem du skal stå overfor. Kender du kunden? Er det en ny eller eksisterende kunde, du skal ud til? Spørg eventuelt en kollega, om han har været derude før. En klassisk fejl, når der er travlt, er at møde fuldkommen uforberedt op og sige, når det er sådan en, I har, ja, det har jeg ikke fået at vide. Det gør kunden utryg, fordi du i virkeligheden fortæller, at dit firma ikke har tjek på tingene. Og så er det ikke kun dig, der ryger i idiotkassen, men hele virksomheden. Kunderne forventer, at du viser din faglighed. Kunderne sætter pris på håndværkere, der er fagligt veluddannet i både deres praktiske arbejde og de råd, de giver. Fagligheden er din kerneservice som håndværker. Selvom kunderne ikke altid husker at rose håndværkerne for deres faglighed, så kan du være helt sikker på, at de vil klage, hvis den ikke var der. Kunderne forventer, at du taler pænt og er ærlig. Det er afgørende for en god kundeoplevelse, at du skaber en ligeværdig kommunikation, hvor du og kunden er i øjenhøjde med hinanden. Ærlighed er vigtigt. Sig tingene, som de er, men uden at være sårende eller virke kæphøj. Ved energibesparende installationer loves der ofte store besparelser i noget af det brochuremateriale, kunderne kan finde på nettet eller forskellige reklamer. Hvis du ved, at besparelserne ikke holder i praksis, så gå ind og fortæl kunden, hvad han reelt kan forvente i stedet. Hellere undersælge ved at love lidt mindre. På den måde kalibrerer du kunden til at have nogle andre forventninger, du ved er mere realistiske, og når det så overgås, er du en superfyr og har med snilde vundet kundens tillid for altid. I begyndelsen af min karriere som sælger kørte jeg rundt med en ældre kollega, Hugo fra Vildbjerg. Han undersolgte som udgangspunkt altid vores leveringstid. En dag spurgte jeg ham, hvordan det kunne være, at han altid lovede, at vi leverede tingene et par dage senere, end han vidste, at vi kunne. Det er det, vi jyder kan, svarede Hugo. I sjællændere lover altid meget mere, end I kan holde, og så skuffer I kunderne. Det tænkte jeg meget over, og jydefinten har faktisk skaffet mig mange gode kunderelationer gennem årene. Da jeg blev selvstændig konsulent, indførte jeg begrebet strategisk overlevering i vores virksomhed. Det betyder, at vi altid har en nedskrevet plan for, hvordan vi kan levere mere, end kunderne forventer, så vi altid skaber en positiv oplevelse for vores kunder. Kunderne forventer, at du bruger kundesprog. Glem alt om COP-værdier på varmepumper og varmeledende afstandsprofiler i ruder. Fortæl i stedet kunderne, hvor godt deres varmepumpe udnytter elektriciteten, og hvor gode deres nye ruder er til at holde på varmen. Kunderne er ligeglade med teknikken. De vil vide, hvad teknikken gør for dem. Og ingen er bedre til at forklare det, end en seriøs håndværker, der taler kundesprog. Kunderne forventer, at du rydder op efter dig og gør rent efter dig. Kunderne elsker, når du viser respekt for deres hjem og deres ting. En af de nemmeste måder at få point på i den disciplin, er ved at rydde op og gøre rent efter dig. Nogle kunder vil naturligvis gerne gøre det selv, og på den måde spare montørens tid. Det finder du bedst ud af ved at spørge dem. Det vigtigste er bare, at du, når du er færdig med dit arbejde, ved, hvem der skal gøre det, så du ikke forlader en svinesti hos kunden. Selv hvis rengøringen blot består i at tørre lidt vand op eller feje, når du har boret et hul, så husk altid at fortælle kunden det. Så ved han, at du har gjort dig umage for at efterlade stedet uden det store rod. En anden god idé er at have blå futter eller at sætte rene sko med i bilen, især hvis du arbejder i private hjem.
Kunderne forventer, at du er præsentabel og i rent arbejdstøj. Det betyder meget, at du sørger for at se præsentabel ud, er velsorienteret og i arbejdstøj, der er pænt og rent. Husk også at vaske firmabilen og rydde op i den, for kunderne kigger ind i bilen, og det er med til at give dem et godt indtryk, at der er orden i tingene. Kunderne forventer, at du holder tiden og er ærlig omkring forsinkelser. Han kommer nok for sent. Det er hos mange den udbredte opfattelse af håndværkere i dag, og det skyldes de oplevelser, alt for mange kunder desværre har. Hvornår ringer den typiske håndværker, hvis han er forsinket? Har han en aftale klokken 9, ringer han 5-10 minutter over og siger, at han ikke nåede det. En anden klassiker er, at håndværkeren ringer og siger, at han er der om 5 minutter, og så kommer han 12 minutter senere. Det er meget bedre, at du siger, jeg er der 09:30, og når du så er der 5 minutter før, siger du, at trafikken her til morgen bare gled, så har du trods alt vendt situationen til noget positivt. Kunderne forventer, at du er ansvarlig og viser ejerskab. Du viser, at du er ansvarlig ved at tage ejerskab på kundens problemer og løse dem professionelt, til aftalt tid og pris. Det sidste er meget vigtigt, for kunderne tænker ofte, når jeg endelig får det lavet, så bliver det garanteret 20% dyrere end aftalt. Husk, det at lave tingene til aftalt pris betyder ikke nødvendigvis, at man skal være billig. Det betyder blot, at du overholder de aftaler og forventninger, som du har indgået med kunden. Den væsentligste grund til, at kunder bliver prisfokuseret er, hvis de har prøvet at få lavet noget, der var dårligere, end de havde forventet. Kunderne forventer, at du er fleksibel. Hvornår er du som håndværker fleksibel? Hvis du er håndværker og står i en opgang, hvor du skal til at lukke for strømmen, og du i samme øjeblik løber ind i en kvinde, der spørger, om du kan vente 3 minutter med at slukke, hvor hun har en maskine fuld af tøj, der er lige ved at centrifugere, så duer det bare ikke at svare, nej, klokken er 10, og vi har lovet at slukke klokken 10. Selvfølgelig kan du vente 3 minutter. Det er ikke de minutter, der er afgørende for dig. Til gengæld oplever kunden, at du er medgørlig og tager hensyn til, at hun ikke lige fik sat maskinen over i ordentlig tid. Kunderne elsker fleksible håndværkere, der er lige så fokuseret på at servicere dem som mennesker, som de er på at servicere de tekniske installationer. Kunderne forventer, at du er positiv, nysgerrig og undrende. Når du gerne vil vide, hvorfor kunder tænker, som de tænker, siger, som de siger, eller ønsker, som de ønsker, så tag den positive, nysgerrige og undrende hat på. Hvis kunden siger noget, der lyder pudsigt i dine faglige håndværkerører, så spørg ind til det, i stedet for at rakke det ned fra start, selvom du ved, at det ikke vil være den mest optimale løsning. Det kan være, at du siger, det lyder spændende. Kan du forklare lidt mere om, hvordan det kan være, at du gerne vil have installationen lavet på lige nøjagtigt den måde, som du foreslår? Det vil blive modtaget langt mere positivt. Selvom du måske tænker, at det lyder lige pædagogisk nok, så giv det en chance og se, hvad der sker. Du bliver med garanti positivt overrasket. Kunderne forventer, at du udviser empati og lever dig ind i kundens situation. Forestil dig, at du var kunden. Hvad vil du gerne opleve? Nogle kunder er for stolte til at indrømme, at de ikke har råd til et nyt toilet eller automatisk portåbner, mens andre kunder er utrygge, men de kan ikke lide at sige det. Sæt tempoet ned og mærke efter, så kan du med garanti godt fornemme, hvornår du skal forklare det en ekstra gang, eller presse lidt mere på for at sælge og sætte det nye toilet op. Kunderne forventer, at du rådgiver til den optimale løsning. Kunderne har brug for rådgivning, men netop fordi de ikke har din faglighed, ved de ikke, hvilken rådgivning de skal spørge efter. Derfor kan du gøre en positiv forskel, når du rådgiver. Også uden at kunden har spurgt først. Men husk at lægge fokus på de 4 S'er, når du rådgiver kunderne. Spare. Kan kunden spare noget? Smartere. Kan det gøre smartere for kunden? Slidt. Er der noget, der er slidt? Sikkerhed. Kan der tilføres kunden endnu større sikkerhed? Kunderne forventer, at du er i godt humør og tilpasser din humor. Humor er en stærkere ting, end man måske lige skulle tro. Du kan komme rigtig langt med humor, hvis du kender kunden godt som person. Er han til at tale med? Er I på bølgelængde? Er du usikker på de punkter, så tag det lidt med ro, så du ikke træder kunden over tæerne. Det er trods alt en håndværker og ikke en pauseklovn, han har ringet til. Humør er en anden sag, for selvfølgelig
er du i godt humør, når du møder din kunde. Det hører ganske enkelt med til at være positiv, imødekommende og fokuseret. Læg det dårlige humør af i bilen, selvom ungerne har skrædet hele morgenen, eller mester måske fik vrisset lidt rigeligt, inden du kørte afsted. Kunderne forventer, at du tager ansvar og følger op. Hvis der er sket en fejl, så sørg for at fortælle kunden, at fejlen bliver rettet. Hvem der er skyld i fejlen, det er underordnet. Det vigtigste for kunden er, at fejlen bliver rettet. Har en kunde klaget over noget, som du eller en kollega har udført, er det din pligt at følge op, eller sørge for, at en anden i firmaet følger op. Faktisk er korrekt håndtering af reklamation noget af det, der skaber allerstørst kundetilfredshed. Det korte er det lange. Tænk dig om og gør dig umage. Det er stadigvæk gratis. Det hele er ret simpelt. Prøv at spole tilbage til det, du lige har læst om kundernes forventninger. Det er ikke raketvidenskab, men almindelig høflighed og omtanke. Du kan sikkert finde undtagelser eller flere punkter til listen, for vi har jo ikke spurgt alle dine kunder. Ha' dem i baghovedet. Dine egne erfaringer vil altid gavne et langt stykke hen ad vejen. Modsat tør vi godt garantere dig, at lever du op til de punkter, der er på vores liste, så går du ikke galt i byen, uanset om du arbejder i Aalborg, Odense, Holbæk eller København. Leder. Tilfredse kunder er loyale kunder, og loyale kunder er god forretning. Sørg for, at dine ansatte altid har klude, afdækning, støvsuger og en spand i bilen. Blå overtræksfutter eller at sætte rene sikkerhedssko er også en rigtig god idé. Det er ikke alle steder, I får brug for det, men bare det, I har det med, fortæller kunden, at her kommer et firma, der tager både kunden og servicearbejdet seriøst. Jo bedre I servicerer kunderne, desto færre problemer får I med klager over regningens størrelse eller reklamationer over det udførte arbejde. I sidste ende vil det betyde en større kundeloyalitet og derved en bedre bundlinje.